Forrige gang Ronaldo var henvist til bænken i en tællende landskamp, var 16-delsfinalen mod Marokko i VM i 2022. Denne gangen var det Diogo Jota fik tilslaget på spidsplads på bekostning af superspidsen, som scorede mod Kroatien forrige kamp, uden at det blev en umiddelbar succes. For det var Skotland, som startede bedst i Lisboa. Kenny McLean brækkede et indlæg mod Cristiano Ronaldo, sin gamle lagkammerat Scott McTominay. Og der viste den tidligere Manchester United-spilleren klasse, da han stangede gæstene i føringen. Portugal havde meget ball i den første omgangen, uden at angrebsrækken med Rafael Leao, Diogo Jota og den nye Chelsea-spilleren Pedro Neto klarede at sætte Angus Gunn på de største prøvende. Til pause tog Roberto Martinez greb og sætter ind Ronaldo til sin 214. landskamp, bare nogle dage efter, at han scorede sit 900 mål i karrieren. Og med superveteranen på banen blev det furore. Men først var det et bursdagsbarn, som skulle få fokus. Portugal-kaptajnen, som søndag fyldte 30 år, fejret med et langskud, som gik via Angus Gunn og ind i netmaskene til 1-1.